Hej med jer. Mit navn er Henrik, og jeg underviser inden for BL. Hvis du er nyvalgt i en afdelingsbestyrelse, så vil du få meget ud af at komme til vores webinar, der netop handler om at være nyvalgt i en afdelingsbestyrelse. Se, normalt så kunne vi jo komme ud i landet til jer, eller måske komme herind i studiestredet og undervise og holde kurset, men det kan vi jo ikke længere på grund af covid-19 og de restriktioner, som følger med. Til gengæld så har vi udformet et webinar, hvor I vil få muligheden for at blive undervist i de roller, der kommer med at være nyvalgt i en afdelingsbestyrelse, og samtidig vil I have muligheden for at kunne stille spørgsmål. Og hvad vil det så handle om? Det vil min kollega Tinus nu fortælle jer mere om. Og det er så mig, der hedder Tinus, og jeg skal sige lidt om, hvad I kan forvente indholdsmæssigt på de her webinarer. Vi skal jo omkring det, vi skal snakke vedtægter og lovgivning og kompetencefordeling og den slags, men vi skal også snakke om det særlige ved at sidde i en afdelingsbestyrelse, det at være politiker og det at være beboernes tillidsrepræsentanter og de opgaver, der følger med det. Så skal vi snakke konkret om det at arbejde i en bestyrelse. Hvordan arbejder man? Hvordan samarbejder man? Og også, hvordan samarbejder man bedst muligt med administrationen? Det er nogle af hovedoverskrifterne. Der vil være andet og mere at komme efter, og vi vil også lytte efter, hvad der kommer af gode spørgsmål og bemærkninger undervejs. Så skal jeg sige, at måske ser du det her og har været valgt i mange år, så vil vi bede om din hjælp. Sørg for at give besked til jeres nyvalgte om, at det her kursus findes, og at de kan tilmelde sig, sådan så vi i fællesskab kan give jeres nyvalgte den bedst mulige start på deres bestyrelseskarriere. Der er tale om to kurser, vi udbyder, to webinarer. De består begge to af to moduler af halvanden time, og de finder sted her i januar og februar måned. I kan læse mere om tilmelding og priser og tider og steder på hjemmesiden. På gensyn.